Så er det mandag morgen. Det er 2 dage siden, vi var ude sidst og fiske inde i fjorden. Nu er vi lidt mere på yderkysten. Vi er på Vestjylland. Og jeg tror, vinden kommer lidt fra vest, så vi står sådan lidt sydvest. Det ser meget lækkert ud, vandet. Der er nogle tangbælter herude foran. Og vandstanden, den er sådan over normal vandstand. Så var der et hug. Ui, den huggede sådan helt inde, og den var godt nok pæn. Ej, den vil vi gerne se igen. Ej, det var lige... Den huggede lige foran, og den var rigtig pæn. Ui, det var en dejlig overraskelse. Den må gerne lige komme tilbage igen. Jeg er lidt bange for, at den manglede den er mærket krogen, så jeg er lidt i tvivl om den kommer igen. Men jeg har lige skiftet igen til sandhjul, den her gang i 19 gram. Og den var godt nok pæn, den her fisk her. Men jeg kunne se den fuldt de sidste par meter. Efter at spændet langsomt ind, og så gav den det lige et hug, hvor den lige sad et kort sekund på. Man røg så, ja, man kan ikke sige, den røg af, den sad dårligt på, men den var der. Og vi håber, den kommer igen. Nu må vi se. Det kunne være super godt. Så er vi ved at være ved dagens anden sidste spot, eller ej, dagens sidste spot, det er dagens anden spot, men det er det sidste. Og vi er faktisk helt inde i bunden af Kalundborg Fjord, noget der hedder Gisløøre, som ja, det er et spot, der godt kan holde på rigtig mange fisk, tit og ofte så er det meget små fisk, men til tider rigtig mange stimer, der svømmer rundt herinde. Så nu giver vi den chance, så om der ikke skulle være en fisk, og så må I jo følge med. Så var der lige en lille havre, der... Der var interesseret i sandhjulen igen. Det var skønt.
Det ser ikke ud til, den er så stor igen. En lille havre. Dejligt. Dejligt, der sker noget. Det er da skønt. Den er hugget lige ind imellem. Lige ind imellem tanken her. Lidt af fine. Lad os se, om vi kan få den fri, mens den... mens den er i vandet her. Som der nok er nogen, der kan genkende, så har vi den femtårnede kirke her i baggrunden. Og det betyder, at vi er i Kalundborg Fjord. Faktisk helt inde i bunden af fjorden, helt inde ved havnen. Og det er faktisk et sted, som tit holder på steamer af havret. Tit og ofte lidt små havret, men i hvert fald havret. Nogle gange kan vi være heldige at få en, der er lidt større. Men et rigtig fint spot. Jeg fik et tip i min sidste video, fordi at jeg mistede en havre der tæt på land, og jeg har også mistet i nogle andre videoer havre, og der var en, der skrev, at min bremse var alt for løs, eller min spole var for løs. Så den har jeg efter et rigtig god opfordring her spændt lidt, og selvfølgelig er det sådan meget afhængigt af, hvor stor fisken er, men det kan man jo justere undervejs. Men i hvert fald tusind tak for tippet. Jeg er ops på det, og så må jeg jo lige holde den noget strammere her og se, om det hjælper, så man ikke mister så mange fisk igen. Men fantastisk, der var en havre derude. Helt perfekt. Solen er stadig, men også nogle mørke skyer her rundt om os. Så spørgsmålet er, hvor længe vi har solen inde på det her lave Kalundborg fjordvand her. Så forhåbentlig kan varme det bare en lille my op. Men med et okay spot, som i hvert fald her vinter forår kan holde på en del havre. Så nu var vi ude på yderkysten her. Lidt syd for Kalundborg. Og der fik jeg en enkelt havre, der lige nåede hen og nip til gennemløberen og hoppede af i det samme sekund igen. Faktisk en rigtig fin fisk, men vi fiskede nogle timer og mærkede ikke andet end det. Så jeg... Nu har vi trukket lidt ind i fjorden, og nu håber vi på, at der kunne være lidt flere fisk herinde. Søren går her sådan skråt til højre for mig med fluen og fluestangen, og har også spottet fisk derover, hvor han er. Så håber vi også, at han mærker noget. Da jeg var ude her med Søren for 2 dage siden, der mødte vi faktisk en del andre løsfiskere. Det synes jeg er en af de her rigtig altså gode oplevelser, når man kan stoppe og få en snak med andre, som har den samme interesse. Og der er rigtig mange, der er super flinke til at fortælle både, hvad de fisker med og hvad de har fanget. Og den ene, der stod faktisk 2 fluefiskere, som vi gik forbi, som det var deres andet spot. Og vi stoppede lige op for at snakke med den ene der. Og han havde ikke mærket noget i de timer, de har fisket på hverken det første eller her det andet spot. Og vi når kun lige at gå nogle meter længere hen af kysten, og så får han havret på. Og den der glæde, som man selv kan sætte sig ind i, når man ikke har fået en fisk i flere timer, og så den endelig kommer, den er jo helt fantastisk. Og den der glæde, som han bare ville dele og kalde på os, og jamen det er jo bare en af de grunde til, at man uge efter uge træder ud på kysten for at se, at man ikke kan være heldig, at der er en fisk, eller man kan få en god snak. Så fantastisk oplevelse. Det var bare toppen af dagen, den her glæde, da han fik sin havre. Så jeg håber, at
at I, hvis I møder mig, eller jeg møder jer, så at vi kan stoppe og få en snak og høre, hvad det er, vi fisker med. Det er ikke nogen hemmelighed i øjeblikket, at det, der primært er for enden af min line, det er sandhælen. Prøver lidt en gang imellem at skifte ud til noget andet, men det er ikke den helt store udskiftning, jeg har i øjeblikket. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor, at jeg ikke tror på det andet. Jeg tror, det var efter, det kunne være efter den tur, jeg havde på kysten, hvor jeg ligesom havde prøvet flere forskellige gennemløber og farver, og så gik jeg over på den her 27 grams sandhæl og fik en nedfaldsfisk på omkring de 50-55 cm og kom ind i fjorden og havde faktisk en stor havred på. Nok mistede den nok på grund af den løse spole, men hvad nu det hedder. Og så er jeg ligesom lidt holdt fast i den her sandhæl. Den har sådan lidt mere neutral farve i motoren i forhold til de røde sorte, jeg nærmest har fisket med hele vinteren i sømmet, som har faktisk givet godt med fisk. Så ja, jeg fortsætter lidt med den her. Nu har den lige givet en enkelt lille havre. Så det var dejligt, at de var der. Og selvfølgelig er de her, men det er mere, om de gider at hugge. Så følg med og se, om der skulle være noget mere. Så var der bud efter den igen. Dejligt. En lille havre igen. Helt perfekt. De er godt nok ikke særlig store herinde. Og se om vi ikke kan få den af igen, mens den er i vandet. Så er det ved at være slut på den her tur i dag. Vi startede på yderkysten og fiskede nogle timer uden at mærke det helt store. Havde en enkelt følger, der lige huggede. Lige uden for stangspidsen, men ikke rigtig ville sidde fast. Den havde ellers en pæn størrelse. Efter nogle timers fiskeri der tog vi ind til Gisseløre, som ligger i Kalundborg Fjord, i bunden af fjorden. Og der har vi også fisket nogle timer nu, og jeg har haft to små havreder på. Så det har været rigtig fint. Og så havde jeg en enkelt følger her. For lidt siden, men ellers ikke det helt store. Jeg har taget mod til mig og skiftet min sandhæl ud med en skruen i rød-sort, bare for at se, om det kunne give lidt. Vi ved, festen er der. De er bare ikke sådan helt vilde med at hugge i øjeblikket. Så det er ved at være slut på turen for i dag. Så det har været rigtig fint, og vi er glade til at komme ud igen. Håber, I vil følge lidt med i de ture, vi har, og jeg skal nok lægge op, så snart jeg har været ude. Men knæk og bræk.